kæft, jeg har ondt i ryggen. Nej. Nej, hvor gør det ondt, altså. Kan du så se at komme i gang? Jamen, jeg har bare så ondt i ryggen. Må jeg lige holde et lille hvil? Ikke tale om, du får penge for det. Kan du så se at komme i gang? Altså. Har du ondt i ryggen? Og træt og deprimeret? Ja, det er jeg faktisk. Så har du brug for vores dingo-piller. Inga for helvede! Hold da, hvor der var færdig sikkert et mirakel. Nej, det er dingo. Dingo, dingo.